Lige opad. Løft, løft. Wow. Den har ikke engang fat i fisken. Nej. Se, frem her, frem her. Så op her. Du skal sådan lidt gå ud her, så skal du trække hen her nu. Du er nemlig fat i skuden. Under den sådan. Sådan der skal du stå. Se om du kan få den fri. Den trækker godt. Sådan. Jeg tror den er større end den der. Gå frem igen, Løft Kasper. stangen lidt. Skal til tørboldstangen. Sådan der. Du skal prøve at få den ind til hul. Hvor er vægten hen? Nu er der lidt. Nu vil holde stangen opad. Jeg tror, den vejer, den der fisk. Så når vi får den op til overfladen, så trækker vi den ind. For satan. Satan, den er stor. Det kom så, hvorfor jeg kunne få den. Øj, den er flot, Kasper. Den er flot. Hvor er den flot? Kan du godt kæmpe andet, må jeg sige. Der er fisk. Der er en lille fisk. Det er lige før, vi skal have den med op, hva'? Skal vi ikke det? Jeg håber, vi skal Jo. have den med. Skal vi hvor er vægten af alt det der? fisk. Så du en hjælp? Ja, vi tager den med. Den der tangen der. Ej, må jeg prøve at nakke den? Nej, nu. Det var fandme.